Mine damer og herrer, velkommen til den her video, som I kan se på titlen. Så er det på tide, at vi tager det tilbage til de gode gamle dage. Dengang, hvor jeg personligt selv blev inddraget, blev suget ind og blev kæmpe fan af Paradise Hotel. Jeg ved godt, det lyder rimelig retarderet, og det kan lyde rimelig sindssygt for nogen. Men det var altså her, jeg vidste, det her, det skulle jeg bare ind i dag. Så hvorfor ikke starte for, hvor det hele startede for mig, med at tage tilbage til nogle af de legender. Der er en masse mennesker, jeg har været inspireret af, gennem al den tid, jeg har set Paradise Hotel. Så derfor, så synes jeg, vi skal gennemgå noget af det. Og manden her, han taler for sig selv. Det var de gode gamle dage. At Paradise, det bare var det shit. Det er desværre dødt nu. Kommer det tilbage nogensinde? Jeg tvivler, men der var bare noget magisk ved det. Og derfor så synes jeg, vi skal hylde det, det er. Så jeg ved ikke, hvad vi kommer til at kalde den her, men vi går igennem alle de mennesker, der fik mig inspireret. Det var, jeg tænkte, I bare sej. Nu ved jeg ikke alle sammen, så jeg tænker, Thias Holding. Så lad os starte med det her. Vi har bare sige, hvis vi ser flere af de her videoer, venner, så husk nu at sub til kanalen, husk nu at like den her video, eventuelt kommentere, hvem du synes, at vi skal have mere næste Paradiso. Vi starter med ingen ringer end Gloria. Gloria kom ind på hotellet. Jeg havde ikke set sæsonerne før, det var min første sæson, og hvor bare den gamle gæst, man gjorde det allerede dengang. Men det her, det er, hvad vi kalder ægte paradis. Jeg finder lige et passende overlæg, så det passer. Uf, lad os se, hvad det kan. Nå, Pia, vi har et eller andet til fælles. Ja, det er vel... Er det ikke, at vi alle sammen har en partner, eller hvad? Det kunne være. Jeg tror, det er noget derhjemmefra. Kender I nogle andre fyrsen fra tidligere sæson, eller noget? Mm. Ja. Ja? Ja. Gør du også? Ja. Okay. Hvad er pilen til fælles? Nej, kunne det ikke være, der har været et eller andet, de alle sammen skulle svare på en drømmefyr eller et eller andet. Ja, lige præcis, ikke? Og så har de alle sammen svaret Fati eller en eller anden, og så kommer han ind. Jeg kan godt forestille mig, at der var en eller anden fyr, der virkelig har været heldig at være på alle sammen. Det kunne jeg helt bare godt forestille mig. Altså, de ser jo godt ud alle sammen, men de virker lidt forskellige på den måde sagt, at så skulle du kun være for sexens skyld, at de har gjort det. Ja, ja. Jeg kunne ikke forestille mig, at de havde været sammen som kæreste, men sammen. Nej, overhovedet ikke. Altså, så har han fandme haft travlt. Jeg tror ikke, at de tiltrukker sammen fyr overhovedet ikke. Og venner, her der sidder der et billede af to af de mennesker. Altså, jeg græd dengang, Jon røg ud af Paradise. Jeg skrev til ham dengang. Jeg var ikke ret gammel, måske gået i 8. klasse. Jeg ved så ikke, at man optog det flere måneder før. Jeg blev klogere, men det var så meget, jeg var så into it. Det var altså... Det var... Så den tror jeg godt, vi kan lukke. Okay. Det er magisk, det her. Glæder. Okay, har I alle sammen kysset med ham, eller... Ja. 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 Har du også? Nej. Det var da godt. Tak, Hanne Martin, mand! Jeg har set dem sådan flere gange. Ja. Tre gange. Ja. Skål på, hvis du kommer. Jamen, jeg tror, det er flere. Ah, men det er så sindssygt. Hans åbenhed. Ja. Mr. Bombastik! Ja, det går ret godt med pigerne. På det område, der har... Det her Paradise Hotel, så opmærksomhed var rimelig god ved mig. Han var den første Paradiso, der var skyldig at det, der hed en titelsang, ligesom Ulven Peter, Iceman, Mr. Scandalous og sådan noget. Det var Gloria, der startede i sin tid med at lave Mr. Bombastic. Og det er så sindssygt, at han gjorde det. Altså, det er magisk. Det er så ægte. Jamen, jeg har måske udnyttet min opmærksomhed i forbindelse med Paradise ved piger ved at... Det har været rimelig let at komme til at kysse på nogle piger. Jeg håber, det er en gruppe meget, meget pæne piger, der er inde på Paradise, her når det begynder. Friske piger. Søde, intelligente, smukke. Nå, piger. Ej, hvor må det være sindssygt. Hej. Ja, det er vanvittigt, ja. Og jeg tror faktisk også, det er Rikkes første sæson, det magiske det her. Tak. Første tanke, der falder mig ind, da jeg ser pigerne, det er bare, fuck, hvad sker der her? Er det tilfældigt, at der står fem piger, som jeg har været sammen med? Er der nogen, du kender her? Kender dem alle sammen. Jeg ser ikke mere, tænker jeg. Shit. Det var meget, meget underligt, at han lige pludselig stod der igen. Hende der, kan jeg huske, Kit, hun var så gal. Jeg gad godt at vide, hvad hun laver i dag. Hun var så gal på glæde. Og især med den baggrund, at vi alle os piger, vi havde været sammen med ham. Hvordan kender? Mr. Lover Lover. Jeg kysser lidt med nogen af. Kan du huske navnet på pigen her? Ja, hun hedder Line. Du var godt gættet. Hvem er den søde pige her?
hun hedder Pernille. Det, det handlede om for mig, da jeg var sammen med Glea, det var bare et par sjove aftener og hygge mig med ham, fordi han er en flot fyr, han er en sød fyr. Ja. Jeg tænkte så at komme ind, og så at være sammen med alle pigerne. Og fordi han er, det jeg godt kan lide beklære, han er ikke Ulven Peter-klam. Han er sådan, altså han, jeg tror virkelig, at han behandler pigerne godt. Det er i hvert fald mit indtryk. Så er han fræk. Altså, jeg vil ikke være helt afvisende for at kysse med Glea igen. Nej, det vil vi sgu da alle sammen. Er du lidt vild med Glea? Mig? Nej, det... Åh, så ved du ikke, hvad jeg skal sige, men prøv lige at se Rikke og... Altså... Sådan... Glea, hvad er dit forhold til pigen her i midten? Ja, vi kysser også lidt. Ja, vi kan godt lide Glea, fordi jeg synes, han er pisse lækker. Var det kun lidt kys? Ja, sådan lidt. Prøver også lidt. Det kunne godt ske, at mig og Glea havde sex igen. Det ved man aldrig. Hvad med den søde pige her? Kitten er pludselig med. Jeg havde fået lidt at drikke, og jeg havde synes, han var meget sød i fjernsynet, og vi snakkede lidt sammen, og så tog det ene det andet. Vi var fulde, og vi var i byen, og det var bag en eller anden gardin, jeg ved ikke. Hvad er dit forhold til den sidste pige her? Rekha, hende har jeg også været sammen med. Søde pige, rigtig søde. Hvordan har du det med at se Glea igen? Jeg er lidt forbavset over, at han har været sammen med så mange, og vi er her. Det er sådan lidt akavet. Det er lidt chokerende, at han har været sammen med os alle, det er, men det må han jo... Det er så sindssygt at tjekke ind, venner. Det er så sindssygt, man kan tjekke ind på Paradise Hotel og være sammen med fem piger. Det siger altså lidt om, du har gjort et eller andet rigtigt. Hvis du både er en charmerende fyr, du er også flink, samtidig med, at du bare... Du ved, de... ja. Og han lige husker alle navnene. Med, altså. Det gider jeg slet ikke tænke på mere. Ej... Jeg skal bare have lidt glæde af. Kom og gutter der! Ej, komisk det der. Fuck, altså. Men da jeg slugte den der sæson. Jeg slugte den. Ja, yeah, det virkelig... Jeg blev så draget af det. Hvor er det vildt, man. Som I kan se, så er der kommet en ny gæst her på Paradise Hotel. Men jeg synes selv, pigerne skal fortælle, hvor de kender ham fra. Uha. Kan I have god fornøjelse? Ej, det er altså bare at lade dem hænge der. I kan jo nok godt regne ud, hvad det er, hvor vi alle sammen kender Glea fra. Nej. Ej. Jeg tror alle sammen, vi kysser lidt med ham. Og lidt til nogle af os, så... Ej, spændende. Ja. Har man gang i det, eller hvad? Ja, det er en menneske. Jamen, have den af for det. Jeg har ikke nogen udstående med det her. Så vidt du ved. Det syge er, at de alle sammen er sådan lidt fjandet, altså. Det er sindssygt. Ja, der er fløt, så... Altså, hvad fuck sker der? Han troede, mand. Ej, det kan jeg stadig huske. Christian havde en piercing i bryst, eller i vorten, brystvorten. Det kan jeg simpelthen ikke huske. Det er også sjovt at se, hvordan de faktisk ikke er så trænet, som jeg husker det. Men når man er lille, store med, altså jeg tror faktisk, de var mere trænet end nogen af dem. Mr. Bombastik. Åh, hold nu op. I går blev jeg meget overrasket over, at Glea prøvede at kysse mig, så jeg ved ikke... Lige hvor jeg står lige nu, men altså for mit vedkommende har jeg ingen følelser for ham. Overhovedet. Ah, du vil jo gerne. Jeg tror også, at jeg har tænkt mig at tage snakken i går om, hvorfor det kys prøvede at komme ind i billedet. Du vil jo gerne. Fået, om han har nogen glæde om morgenen. Er der så nogen efter det i går? Jeg ved sgu ikke, det er ikke fordi, jeg har pisse meget lyst til Kit. Jeg tror bare, hun var en pæn pige, der var i nærheden, og så... skulle hun lige have chancen. Ej, kæft, det er godt! Kære Glea, velkommen tilbage på Paradise Hotel. Jeg kan godt lide den måde, han siger Paradise Hotel. Da du har et forhold til pigerne og kender hotellet, skal du kæmpe for din plads i paradis. Det betyder, at mindst tre af pigerne skal ønske, at du bliver på hotellet. Er der ikke tre piger, der vil have dig her? Bortvises du straks fra Paradise Hotel. Du har hele dagen til at overbevise pigerne om, at du skal blive. Det kan jeg tydeligt huske. Nå. Så må jeg hellere få snakketøjet. Finpudset.
Lige nu der tænker jeg, okay, det her det er fucking svært. Det bliver en hård omgang. Du havde da en god aften i går. Jeg synes, det var sjovt. Jeg blev hurtigt fuld. Jeg skal overbevise de her fængere om, at jeg skal blive på hotellet. Og det synes jeg på mange måder kan virke svært. Skal altså lige charmere sig ind på alle pigerne. Taler om, at du skal lade mig blive her. Hvis du føler, at jeg kunne være fed herinde, så synes jeg, du skal vælge mig. Men ellers så... Men jeg glæder mig også til at snakke med pigerne om, hvordan de også, har det med mig. Men også, han er så behagelig. Stille og roligt. Hvordan de har det med, at jeg er her på hotellet. Snakker. Jeg har ikke rigtig fået snakket om. Jeg har snakket med dem om, hvordan du egentlig har det med. Vi har ikke lige ført en længere samtale. Nej. Alene. jamen, altså, jeg har det sgu fint nok med, du er her. Der, altså, som du også selv siger, jeg føler ikke, at vi har noget udstående. Selvom jeg føler, at jeg ikke har noget udstående med de her fem piger, så kan jeg ikke vide, om de ikke synes, jeg skal blive her på hotellet, om de vil have noget nyt. Jeg synes, jeg har det godt med dig. Der er en eller anden god kemi, og jeg glæder mig også til at få snakket mere med dig. Jeg kan godt huske, at det var fandme alt mellem himmel og jord, der blev... Ja, det kan jeg sgu. Der er mange ting at snakke om, og det synes jeg er fedt. Det er så sjovt at se den der hestehal, der altid blev rørt ved. Det kan jeg godt bruge alt for dig. Altså, jeg har nu med her med Mikkel her. Jeg spiller bare falsk over for ham. Ja. Og gør så meget, så han føler sig sikker. Ja. Jeg kan klare ham her. Altså, går virkelig meget på næverne. Jeg skal virkelig tælle det 10 nogle gange. Han er for klistret. Ja. Det er virkelig sjovt at se, venner. Ja. Er det forhold til dengang, hvor jeg selv var med? Ja. At de der drenge, der ikke kan finde ud af, at jeg føler, at vi havde det i vores sæson med folk, der ikke kan finde ud af at snakke, men det er sjovt at se de drenge, der bare ødelægger hele deres oplevelse, fordi de røver ud som den første, og det gjorde ham Mikkel, og jeg kan tydeligt huske det. Det er sgu spøjst, at man kan spænde ben for sig selv, agtigt. Så er der ceremoni. Det har snakket sin kamp, sin sag, sin gamp. Kæft, det er komisk, mand. Jeg synes altså, det er lidt vildt, når man ser de der ting. Magisk. Good old paradise. Lea, i aften, der handler det om dig. Og ikke mindst de fem piger her, som jeg har haft et forhold til. Det er nemlig jer piger, der enkeltvis skal beslutte, om I vil give Lea en chance. Mindst tre af jer skal ønske at beholde ham herinde. Hvis ikke, så skal du, Lea, forlade paradis med det samme. Jeg tror virkelig, produktionen... Har du haft brug for at skrue lidt op for charmen over pigerne i dag? Vi må ikke miste ham. Jeg synes ikke, jeg har skruet op for charmen over for nogle af pigerne. De må sgu tage mig, som jeg er. Sanne, er Glea den lækreste fyr her på Paradise Hotel? Ja, jeg synes, Glea er den lækreste herinde. Hvad skulle der til, før I to kunne blive kærester? Tænk, han ikke engang har sat hår, han er bare den frækkeste. Altså, nu står vi fem af os, der har været sammen med ham. Kit, hvordan har du det med, at Glea har været sammen med jer alle fem? Nu har jeg ikke været særlig meget sammen med ham, men jeg synes stadig, det er lidt underligt. Jeg stikker udelukkende til Glea for at gøre ham opmærksom på, at han måske har trådt lidt på nogle af os piger, også for at han ikke føler, at han er... Ej, stop nu! En superhelt, der bare... Heldigvis så er det der ikke fået ham af, men kan vi se, der er lige lidt af det der. Han har ikke trådt på nogen af jer, han har bare været sammen med jer, han har ikke lovet jer noget. Han er rundt derinde og tror, at han kan opføre sig, som han vil. Øj, hun synes, er gal. Det er utroligt svært valg. Der har været rigtig mange tanker op og vende. Godt nok gal. Kan det have noget at gøre med, at der sker noget udfald mod hende? At Glea skal blive på Paradise Hotel. Så tager I en rose. Og så giver I til Glea. Det er altså lidt vildt at se Rikkes første sæson. I ønsker, han skal blive her. Så tager I saksen. Klipper rosehovedet af. Og giver ham stempel. Prøv at overveje, hun bare er så god. Som hvert første år, Rikke. Sanne, værsgo at tage en rose. Det er vanvittigt. Man kan sgu ikke andet end at respektere det. Sådan. Sanne. Lea, Sanne ønsker tydeligvis, at du skal blive. Det er jeg rigtig glad for. Ja! Yeah. Har du regnet med en hel rose for Kit?
Jeg havde håbet på at få en rose fra Gitte. Jeg ser det som en fordel at glide af hende, hvis han står på vores side. Men samtidig ser jeg ham også som en kæmpe modstander, hvis det ender med, at han står i den anden gruppe. Lea, to piger har valgt at give dig en hel rose. Det betyder altså, at vælger den næste pige, give dig en hel rose. Så bliver du på Paradise Hotel. Jeg kan huske, at jeg tænkte, Pernille og Sanne skulle nok gøre det. Line Sofie. Yes. Værsgo. Tak. Tillykke. Ja, ja. Tak for det. Har du regnet med? Altså, jeg kan bare mærke nostalgien, den glider ned over mig. Og jeg synes, at de samtaler, som vi har haft i dag, altså, hvis de ikke ville have, at jeg skulle være på hotellet, så er de eddermame være gode løgnere. For en god ordens skyld, så skal vi lige se Pernille og Rikas valg. Uja! Yeah. Ja, tak. Værsgo. Ah, men det er fint. Og fordi det, der gør det svært for Glea nu, det er, at alle fem piger giver ham en rose. Hold og nu skal op, han Glea. Så smide en af dem ud. Hele fem roser. Det betyder, at alle sindssygt. Pigerne ønsker det herinde på Paradise Hotel. Jeg har mest af lyst til at gå over og give dem alle sammen en kæmpe krammer lige nu. I er sgu dejlige i dag. Tak for det. I dag. Det er virkelig glad for. I dag. Nille, hvad er det, ham Glea, han kan? Han er en rigtig charmeur. Og det kan man også se, ellers ville han ikke have fået fem roser. Han forstår at vinde folk. Og jeg tror også, at han har forstået at vinde fyrene. Så det må være hans charme. Tillykke, Glea. Du har simpelthen overbevist pigerne om, at du skal blive på Paradise. Jeg er ligesom om, dengang der var folk ikke ligesom meget. Ja, jeg skal bare være den taktiske. De var der for oplevelsen. Du skal vælge dig en partner. De skulle bare hygge. Ja. Uha. Jeg vil gerne danne par med Sanne. Sanne, er du sød at komme herop? Mikkel, you fuck some train. Jeg tøver ikke et sekund med at vælge Sanne, fordi hun har givet udtryk over for mig, at hun har lyst til at skifte Mikkel ud. Sanne, hvordan har du det med at glæde, at han har valgt dig? Det har jeg det helt fint med. Vi havde snakket lidt om det, om at danne par på et tidspunkt. Så er der en helt anden ting. Ja. Hvordan har du det med det over for din partner Mikkel? Jamen, jeg kom godt ud af det med Mikkel, men jeg synes, han blev lidt en belastning til sidst. Jeg synes bare lidt, at han er et klistermærke. han står ikke så stærkt herinde. Her. Jeg tror, at Glea, han kommer til at blive på hotellet. Ja. Men man ved jo ikke, hvad pigerne kan finde på. Jeg ved ikke, om der er nogen af jer, der måske ikke er interesseret i, at han skulle komme herinde. Altså, jeg fik da lige en lille klump i halsen, for jeg så ham, fordi at han har været herinde før, han kender til spillet, og... Kender det til farlige modstandere, det er helt sikkert. Altså, de piger, som var der, han har haft kendskab til, og det så jeg lidt som lidt negativt, og måske lidt mistillid til pigerne. Charmerende fyr, han er farlig på den bekostning. Det fandme var fedt, at når der er noget dengang, så sad de sammen med alle drengene. Og jeg kan love jer for, venner, hvis vi ikke var samlet, når det var, så var tiden virkelig lang tid. Men det der med, når du samlede, og du bare sidder og hygger dig, gutterne, det er guld værd. Altså, han har mange værdier, synes jeg også, og han er også, altså, pigerne er vilde med ham, ikke? Det er et triumf, at jeg står ved siden af Glea foran de andre piger. Det er jo mig, der fik ham i sidste ende. Ja, du får lov at vælge dig en partner. Laver blink i øjet, og hun gør ingenting. Det er fedt. Så. Alt har en pris. Uh-oh. Og derfor bliver du simpelthen nødt til at beslutte dig for, hvilken af dine kvindelige støtter, du vil smide ud af Paradise Hotel. Ej. Fuck. Wow. Ej, det er så sindssygt. Du har indtil i morgen til at beslutte dig for, hvem af disse piger det skal være. Alle fem piger har lige vist mig en kæmpe tillid ved at beholde mig her på hotellet. Altså, at jeg skal smide en af dem hjem i morgen, det er selvfølgelig lidt surt, det er det. Jeg tror helt klart, at nogle af pigerne er sjalu over, at jeg er blevet partner med Glea. Netop fordi der er en af pigerne, der skal smides ud i morgen. Ej. Det skete nogle ting. Woohoo!
jeg har fået de her 5 roser af pigerne. Men efterfølgende så fik jeg så den mulighed, at jeg kunne splitte et par. Og det har jeg valgt at sende. Okay. Jeg er ikke overrasket over, at Glea valgte at splitte mig og Sanne. De kender hinanden ude for spillet også. Tror, de har jeg bare husk ham Mikkel, det er mig sådan lidt kikset. Det må fandme ikke være sjovt. For at det ikke skal være løgn, så var der også en tredje ting. Og den tredje ting, som er så fucked up, det er, at jeg skal smide pige ud i morgen. Sæt dig på mit ansigt, sæt dig nu, for jeg bliver ved til, jeg falder om, og man også shotter.